Ja. Tak, at I vil synge med på denne her sang. Vi har en opmuntring i Nyt Testamentet til, at vi skal trøste andre med den trøst, vi selv er blevet trøstet med. Og den sang, som vi har sunget her, tror jeg er den sang, som har trøstet mig mest i mit forhold til Gud. Og det vil jeg sige et par ord om, når vi skal lytte til prædikenen her. Vi er samlet pinsedag, og vi glæder os over Helligåndens komme. Og jeg vil indlede med et enkelt vers fra 1. Korintherbrev 2, som siger noget om, hvad Helligåndens opgave er. Et vers, som jeg også navnlig det sidste år har glædet mig meget over. 1. Korintherbrev kapitel 2, vers 12. Vi har ikke fået verdens ånd, men ånden fra Gud, for at vi skal vide, hvad Gud i sin nåde har givet os. Jeg synes, det er utroligt trøstende af det, som er Helligåndens opgave. Det er at komme og vise os, åbenbare for os, hvad Gud i sin nåde har givet os. Det er vores fundamentale og grundlæggende behov. Ikke at se, hvad Gud vil give os. Ikke at se, hvad Gud vil gøre i vores liv. Men at se, hvad Gud har givet os. O Jesus, åbne du mit øje, at jeg må se, hvor rig jeg kan blive. Nej. O Jesus, åbne du mit øje, at jeg må se, hvor rig jeg er. Gud har i sin nåde givet os alt i Kristus. Og vores eneste behov er at få hjertets øjne åbnet for det og se det. Derved skabes der tro i hjertet. Derved skabes der nyt liv. Derved skabes der lovsang og tak, når vi ved Helligåndens gerning ser, hvad Gud i sin nåde har givet os. Det er pinsedagens glæde, at Gud har sendt sin ånd for at åbenbare det for os, hvad Gud i sin nåde har givet os. Det, som er vort, men som vi glemmer, mister synet for. Men nu er vi sammen, pinsedag, om Guds ord, i bøn til Helligånden, og han må komme og åbenbare for os, hvad Gud i sin nåde har givet os i Jesus. Og det vil vi bede om. Og vi priser dig, gode Gud, at du har sendt din ånd til verden for at herliggøre din søn for vores hjerter. Og vise os, åbenbare for os, hvad du i din nåde har givet os i ham. Det, som er vores. Det er vores behov, og det er dit hjertes største ønske. Tak for denne vidunderlige virkelighed, at vi får lov at være samlet til møde nu. I vidstheden om, at det, som er vores største behov, det er også dit største ønske. Og giv os det gennem dit ord ved din ånd. Lad det ske nu. For dit eget navns skyld. Det beder vi dig om. Amen. Teksten til denne time er fra 5. Mosebog, som vi hørte det. Kapitel 12. Og det er 2 vers. Kapitel 12, vers 13 og 14. 5. Mosebog er jo næsten hele bogen Moses' afsluttende tale til Israels folk. Og en af de ting, som står helt centralt i Moses' tale, det er at forberede dem på, når I kommer til Kanaans land, så er der et sted, hvor Herren vil møde jer. Og der er et sted, hvor Herren vil tage imod jer i nåde. Et sted. Et sted. Og det er det, som disse 2 vers handler om. Tag dig i agt, at du ikke bringer dine brandofre et hvilket som helst sted, du ser.
kun på det sted, Herren udvælger, i en af dine stammer, kun der må du bringe dine brandofre. Kun der må du udføre alt det, jeg befaler dig. For et par år siden, så gennemgik jeg kongebøgerne med vores drenge. Og kongebøgerne handler jo i høj grad om det, som sker også efter Salomo, efter David, efter Salomo, hele kongerækken. Og der er nogle formuleringer, som går igen. Der er nogle formuleringer, som kommer igen og igen og igen. En af de formuleringer, som kommer, og det betød, at når vores drenge hørte det, så til sidst så kunne de her formuleringer, og så vidste de, nå, det er det. Mange gange så hører vi, her kom der så en ny konge. Han var oprigtig over for Herren, han levede i tro på Herren, og han gjorde mange ting godt. Men en ting var galt. Og det kommer igen og igen og igen. Til sidst kunne drenge det. Når jeg sagde men, så sagde de, ja, offerhøjene forsvandt ikke. Nej, det var galt. Det ene var galt. Og det blev ved at være galt. Offerhøjene forsvandt ikke. Hvorfor er det så vigtigt at høre det? Hvorfor skal vi høre det igen og igen? Hvorfor vil Bibelen understrege det? Fordi der er noget, som Bibelen vil, i alt hvad Gud siger i sit ord, vil han jo lede os til Jesus. Nu skal du høre her. Offerhøjene, det var alle de andre steder i Israel, borte fra Jerusalem, hvor jøderne bragte deres ofre til Herren. Det var ikke afgudsofre. De ønskede at tjene Herren. Men Herren ville kun møde dem et sted. Det var ikke sådan, at bare de gjorde det, som de gjorde i oprigtighed, og bare de gjorde det med varme hjerter, så var Gud vel glad? Nej. Gud ville ikke modtage dem og have med dem at gøre alle mulige steder, men kun et sted. Et sted. I Jerusalem. På Tempelbjerget. Og hvorfor det? For her bringes offer rødt. Her bringes det ene offer, som soner folkets synd. Og kun gennem dette ene offer er der adgang til fællesskab med Gud. Og derfor vil Gud, at hele folket skal komme til ham der. Og de skal møde ham i templet. De skal møde ham i hans hellighed. De skal møde forhænget med keruberne, der er vævet ind, for at de skal forstå, at herinde er paradis i det allerhelligste. Her er Herren. Her er det evige liv, men vejen er spærret. Og så skal de komme der, og så skal de se, men der er et offer. Der er et sonoffer, der åbner vejen, så at forhænget kan åbnes, og man kan gå ind. Og dette ene offer kan åbne vejen til fællesskab med Gud. Og de skal se det, og de skal se frem til det endegyldige offer, som skal komme. Så de skal komme til templet, og så skal de mindes om, at det endelige offer er ikke kommet endnu, men det er på vej. Og de skal se frem til ham, som skal komme og åbne vejen til paradis endeligt. Og hele deres gudstyrkelse skal samle sig om ham. De skal komme til templet, og så skal de møde Gud i tillid til ham, som skal komme. Derfor kun her. Så rettes deres tro mod ham, som skal komme og åbne vejen. Det er det, Gud har for øje. Derfor er det kun her. Det er det ene sted. Og nu skal vi i denne eftermiddagstime, så skal vi se på, hvad Gud siger, og hvad Gud åbenbarer om dette sted i Gamle Testamentet. Vi skal se på 4 steder, hvor du hører om dette sted, hvor Gud vil møde dig og tage imod dig. Hvornår er det, vi hører om dette sted første gang? Det er det ene sted, hvor Gud vil møde dig og tage imod dig i nåde og fred. Første gang, det er i 1. Mosebog, kapitel 14.
Det er første gang, vi hører om Jerusalem. Hvad betyder Jerusalem? Jerusalem betyder fredens grund. Fredens grundlag. Det, som du møder i Jerusalem, det er grundlaget for fred med Gud. Ingen andre steder skal du komme til Gud, men her, for her er grundlaget for fred med Gud i Jerusalem. Og første gang vi hører om Jerusalem, så hedder byen ganske enkelt Salem, fred. Og vi møder en mand, der kommer fra Salem. Og det er Melkisedek. I 1. Mosebog 14, der hører du om Abraham, som kommer hjem fra en krig og en kamp. Og så hører du i vers 18, Melkisedek, Salems konge, kom med brød og vin. Han var præst for Gud den højeste. Han velsignede Abraham. Fra Salem, fra Jerusalem, så kommer der en præst. Og en præst i Gamle Testamentet, det er en mellemmand mellem Gud og mennesker. Og det er en mellemmand, som går ind mellem os og Gud og giver os fred. Og nu kommer Melkisedek fra Salem, og han kommer Abraham i møde, og han løfter sine arme, og så bringer han velsignelse. Velsigner Abraham og tilsiger ham Guds velsignelse og fred. Der er en mellemmand, som går ind, løfter sine arme og velsigner Abraham. Og tilsiger Abraham, du har fred med Gud. Du er under Guds nåde og velsignelse. Det er det, som Melkisedeks præst, eller Melkisedek, præsten i Salem og kongen i Salem gør. Han bringer og tilsiger velsignelse og fred fra Gud til en sønder som Abraham. Og han er et forbillede. Prøv at slå op på salme 110, vers 4. Her har vi en salme af David, som handler om Messias. Jesus citerer selv denne salme og siger, at den handler om mig. Og hvad er det, David siger om Jesus i denne salme, vers 4? Herren har svoret og angrer det ikke. Du, Messias, er præst for evigt på Melkisedeks vis. Når Messias, når Jesus kommer, så skal han være præst for evigt som Melkisedek. Som Melkisedek. Hvad var det, der var specielt ved den måde, Melkisedek var præst på? Jo, Melkisedek var jo præst uden tempel. Uden tempeltjeneste. Uden ofre. Der er ikke noget tempel på det her tidspunkt, da Melkisedek kommer til Abraham. Men han kommer som en mellemmand mellem Abraham og Gud, og løfter hænderne og tilsiger Abraham velsignelse. Han er mellemmanden, og han giver velsignelse. Han giver fred. Og når Messias kommer, så skal han være Messias sådan. Så skal han være præst sådan. Uden tempel, uden ofre, uden tempeltjeneste. En mellemmand, der for evigt lyser fred over os. Og så kommer Jesus. Han bringer sit offer. Han kommer til sine svigtende disciple. Han løfter sine hænder. Og han siger, fred være med jer, ved mig, ved mit offer. Han løfter sine navlemærkede hænder og siger, nu er der fred. For min skyld, mellem jer og Gud. Og så bliver det Kristi himmelfartsdag. Og hvad er det, vi læser, sker Kristi himmelfartsdag? Prøv at slå op på Lukas, kapitel 24. Det er fantastisk stærkt og trøstende at læse, hvad det er, der er det sidste, Jesus gør på denne jord.
Lukas 24. Og husk på, at vi har at gøre med en discipleflok, som alle har svigtet deres herre og frelser. Og blandt hvem der stadigvæk er nogen, der har svært ved at tro. Der er nogen, der stadigvæk tvivler. Kender du det? Svigtende og tvivlende disciple. Nu tager Jesus dem med ud af byen, hen i nærheden af Betania, vers 50. Og hvad gør han så som det sidste? Han løftede sine hænder og velsignede dem. I det han velsignede dem, skiltes han fra dem og blev båret op til himlen. Forestil dig, at du har været der, og det er det sidste, du ser. Jesus løfter sine navlemærkede hænder, og så lyser han velsignelse over dem og siger, I er under Guds velsignelse. I er under Guds nåde, og I har fred med Gud ved mig. Og mens han løfter sine hænder, så tages han bort, og de ser. Han bliver taget bort med løftede hænder. Og de får lov at få det forkyndt til deres øjne, at sådan er Jesu hænder nu løftet over os. For han er jo præst for evigt på Melkisedeks vis. Han er den, som for evigt står med løftede hænder over dig. I Jesus har du et evigt ja fra Gud. Nu står Jesus i himlen med sine navlemærkede hænder, løftet over mig, og jeg er under Guds velsignelse for hans skyld. Og så bladrer vi om. Nu læste vi jo her til indledning fra Apostlenes Gerninger 2. Men prøv at slå om og så se kapitel 1 i Apostlenes Gerninger. Så hører vi, hvad der sker Kristi himmelfartsdag, efter at Jesus er blevet taget til himmels. Så læser vi fra vers 11. Der står nogle engle tilbage hos disciplene. Og så hør, hvad disse engle siger til disciplene Kristi himmelfartsdag på bjerget. De sagde, hvorfor står I og ser op mod himlen, Galilæere? Den Jesus, som er blevet taget op fra jer til himlen, skal komme igen på samme måde, som I har set ham fare til himlen. Som Jesus blev taget op til himlen, sådan skal han komme igen. Hvad betyder det? Han skal komme på himlens skyer, men han skal komme på samme måde, som han blev taget op til himlen. Så når Jesus kommer, så kommer han med løftede, navlemærkede hænder, velsignende hænder. Sådan kommer han tilbage. Og der er ikke noget i Bibelen, der har hjulpet mig så meget i min tilgang til Jesu genkomst som dette her. Jeg har brug for at se evangeliet. Jeg har brug for at se, at jeg har fred med Gud. Men når Jesus kommer igen, skal jeg se det. For der kommer han med sine løftede, navlemærkede og velsignende hænder. Og alle dem, som har fundet deres trøst i hans navlemærkede hænder og i ham, de skal fryde sig, og de skal juble. De skal se, det er virkelighed. Jeg har fred med Gud ved ham. Vi sad ved morgenbordet derhjemme en dag, og så kom vores mellemste søn, Johannes, ind og sagde, jeg drømte, at Jesus kom igen i nat. Og så tænkte jeg, da jeg var på Johannes' alder, så var jeg bange for Jesu genkomst. Så jeg tænkte, nå Johannes, var det ubehageligt? Nej, sagde han, det var jo skønt. Så var det jo den nye jord, og så var alt godt. Og så tænkte jeg, det er godt, at du har det sådan, Johannes. Sådan havde jeg det ikke på din alder. Men det her har hjulpet mig. Når Jesus kommer igen, så kommer han
med løftede, velsignende, navlemærkede hænder. Og jeg glæder mig til at se det. Og se, at i ham har jeg min fred med Gud. Han kommer som Melkisedek. Det var det første sted i Gamle Testamente, hvor vi hører om frelsens sted. Det andet sted, vi møder det er i 1. Mosebog 22. Der hører vi om, at Abraham skal ofre sin søn Isak. Og Gud kommer til Abraham og siger, der er et sted, hvor jeg vil have, at du skal ofre ham. Og derfor så må du nu bryde op, og du skal rejse 3 dagsrejser. For der er et bestemt bjerg, hvor du skal bringe ham som offer. På Moria bjerg. Vers 2. Begiv dig til Moria-landet. Der skal du bringe ham som brandoffer. På det bjerg, jeg giver dig besked om. Og det går som en rød tråd i den her tekst. Der er et sted, hvor du skal ofre ham. Der, på det ene sted, hvor jeg vil have det. Der skal du gøre det. Og så bryder Abraham op med sin søn. Og han ved, at han nu skal bringe sin søn som offer på dette bjerg. Og han bringer ham derhen, og han lægger ham på alteret, som vi har hørt det de fleste af os. Og han løfter kniven, og der stopper Gud ham. Men vi hører både i teksten her, og vi hører i Nyt Testamente, at det, som sker på dette bjerg med Isak, det er et forbillede på det, som sker, da Gud bringer sin søn. Og da Gud løfter kniven over sin søn, er der ingen, der stopper ham. Der skal kniven føres igennem, der skal offeret bringes. Og det er der utrolig meget trøst i at få fat i. Hvad er det, Jesus beder om i Getsemane have? Gud, hvis det er muligt, så lad dette bæger gå mig forbi. Hvis det er muligt, at jeg kan slippe. Hvis det er muligt, at det kan gå mig som Isak, så lad mig slippe. Men det er ikke muligt. For der er en Gud, der elsker dig. Og der er ingen mulighed for, at han kan frelse dig, uden at dommen og straffen over dig rammer en anden. Gud kan ikke bare tilgive. Jeg sad her dagen inden jeg skulle til Færøerne og læste et papir, min far har skrevet tilbage i 1956. Og han skrev det, fordi han og en gruppe sammen med ham tog initiativ til vores kristne studenterarbejde i Danmark, KFS. Der var et kristent studenterarbejde. Det var der på det tidspunkt. Min far havde været med i det. Men i det papir, han skriver der, så siger han, vi kan ikke være i det længere. Vi må danne et nyt arbejde, fordi det evangelium, vi møder, det er et evangelium om Guds nåde og Guds tilgivelse, uden forsoning, uden en stedfortræder, uden Kristus. At Gud kan vise os noget og tilgive os, bare fordi han gerne vil tage imod os. Og hvad sker der, når vi hører det? Så tror vi, at vi kan have med Gud at gøre på alle vores små offerhøje. Og vi behøver ikke at komme til ham gennem én dør, én vej, én frelser, Kristus. Og så er vi glade. Vi har det jo godt med Gud. Han er til rådighed for os, og han vil hjælpe os med hvad som helst. Og det er lidt synd for Gud, at der ikke er flere, der benytter sig af ham. Fordi han vil så gerne gøre noget godt for os.
Og han er der jo for os. Han er altid med os. You'll never walk alone. Gud er der for os alle sammen. Kender du det? Det var den forkyndelse, som lød. Og den førte mennesker vild fra Kristus. Og derfor så var min far med til at tage initiativ til et studenterarbejde, som vil lede mennesker til Gud gennem Kristus. For der er et sted, hvor offeret er bragt, og det måtte bringes. Det var nødvendigt, at Jesus måtte dø. For der skulle betales for dig en dyr pris. Han måtte ofres. Han måtte bære al din synd. Den blev taget fra dig, lagt på ham, og han bar den på sit legeme op på korsets træ. Og så råbte han, min Gud, hvorfor har du forladt mig? I min bibel, så streger jeg under med forskellige farver. Blå og grøn og sort og blyant og rød. Og rød, det streger jeg under med, når der er et stort evangelium. Et trøstende evangelium. Og Jesu ord på Golgata. Min Gud, hvorfor har du forladt mig? Det har jeg streget under med den tykke røde streg. For min skyld blev du så forladt. Og af Guds vrede taget fat. At aldrig jeg forlades skal i dødens mørke grumme dag. Hvorfor råbte Gud? Hvorfor råbte Jesus, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Hvorfor? Han har ikke syndet. Der var ikke svig i hans mund. Han gjorde intet ondt. Han blev forladt, fordi din synd blev taget fra dig og lagt på ham. Og han måtte råbe mod en lukket himmel, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Og så betalte han den fulde og evige pris. Og vi forstår det ikke. Jesus var kort tid på korset. Men han går på korset ind i evighedens dimension og gennemlider den fulde og evige helvedes straf for alle dine synder. Og vi fatter ikke, hvor stor det offer er. Men Helligånden kan give os en fornemmelse af det. Jeg tror, det er en af de ting, vi skal opleve på den nye jord. At vi skal forstå offerets storhed. Hvad er det, der sker, når Jesus kommer igen? En af de ting, der sker, når Jesus kommer igen, det siger Jesus selv, det er, at alt det, der er talt i det skjulte, det skal høres i det åbenlyse. Hvad betyder det? Jeg tror, det betyder, at alle de synder, som ingen andre mennesker kender til end mig selv. Alt det, jeg har sagt i det skjulte. Al den bagtagelse, jeg er kommet med. Jeg tror, jeg skal se det der. Jeg skal møde det igen. Og jeg tror faktisk, at I også skal høre det, jeg har sagt. Det er jo sådan, Jesus taler om det. Det, der er sagt i det skjulte, skal frem i det åbenlyse. Mine skjulte synder skal blive synlige for mig. Og synlige for jer. Og jeres skjulte synder skal blive synlige. Jeg skal møde dem, og de skal blive synlige for os alle sammen. I første omgang så tænker vi, det er en forfærdelig tanke. Ikke sandt? Men det er jo det samme for os alle sammen. Prøv at give plads for den tanke i dit sind.
så tror jeg, at du begynder at forstå, hvorfor lovsangen til Jesus skal vare evigt. Og hvorfor der er én, der får ære i evighed. Der står vi. Og ingen af os har nogen ære tilbage. Men han har al ære. Vi skal jo prise ham i evighed for hans offer. For at han har købt os til Gud med sit blod. Og jeg glæder mig til den dag. Og det hjælper mig nu at give plads for den tanke, fordi hvad nytter det så at gå rundt og give indtryk af, at det står bedre til med mig, end det gør? Jeg er en synder som jer, og jeg har en ære, og det er Kristus. Den dag skal vi se det. Vi skal forstå offerets storhed, og vi skal prise Jesus evigt. Men så kommer spørgsmålet jo, når vi taler om Jesu offer her. Gud, der ofrer sin søn, er det kærligt? Jeg har 3 sønner. Jonathan, Johannes og Theodor. Og det ville aldrig være kærligt af mig at ofre nogen af mine 3 sønner for jer. Det ville være grusomt. Hvorfor er det så kærligt, når Gud ofrer sin søn? Det er kærligt, for Gud ofrer ikke en anden end sig selv. Det er jo Gud, der bliver menneske i Jesus. Det er jo Gud, der fødes ind i vores verden julenat. De vise mænd falder ned og tilbeder barnet. Det er jo Gud. Og det er Gud, der går til korset og bærer al verdens synd på sit legeme op på korsets træ. Og det er Gud, der bringer det fulde og evige offer. Det er kærlighed. Gud ofrer sig selv. Dommeren selv for dødsfangerne døde. Det er sådan Gud vil med at gøre. Han bringer det fulde offer der. Og derfor så får bjerget det navn, som I kan læse i 1. Mosebog, kapitel 22. Jeg tjekkede det op hos, jeg var oppe at besøge familien Rasmussen her. Og jeg så, at der står det samme i jeres færøske oversættelse. Det er godt. Vers 14. 1. Mosebog 22, vers 14. Der får Moria bjerg, frelsens bjerg, får 2 navne. Det ene navn står sidst i verset. Bjerget, hvor Herren viser sig. Vil du lære Gud at kende, så må du gå til Moria bjerg, til Golgata, som er det samme. Og så ser du en Gud, der er blevet menneske af kærlighed til dig, og bærer al synd i dit liv, i tanke, ord og handling. I din fortid og nutid og fremtid, al synd, som du har glemt, og al synd, som du husker. Og bedst af alt, i hvert fald mest trøstende for mig, hjertets dybe kulde og hårdhed og ligegyldighed og selviskhed og værslighed. Alt det, som du mærker herinde, han har taget det fra dig og bærer det. Det er ikke på dig længere, det er på ham. Og han soner det og fjerner det. Og her på Golgata, der møder du Gud i hans kærlighed, for det gør han for dig. Af kærlighed til dig, for at frelse dig. Og der er meget, jeg ikke forstår. Der er meget, der anfægter mig i Bibelen. Og der er mange spørgsmål, som jeg kan blive urolig for. Er Gud virkelig kærlighed? Men så tænker jeg på Jesus. Og så tænker jeg på ham, som han går til Golgata. Og så ved jeg, her har jeg med Gud at gøre. Jeg ved, at han er kærlighed. Jeg tror ham. Her viser Gud sig. Her møder du Gud. Men bjerget har også et andet navn. Fantastisk navn. Og jeg har streget det under med rødt. Herren ser. Hvorfor er det så stort et evangelium? Fordi det afgørende på Golgata, det er ikke, hvad mennesker ser, men hvad Gud ser. Hvad ser mennesker på Golgata, da Jesus dør? De ser en prædikant, som har virket i Israel,
og som bliver uretfærdigt dømt, og som så dør på korset. Det er, hvad mennesker ser. Og havde vi stået der, så havde vi også bare set det. Men evangeliet er, at Gud ser noget andet og mere. Han ser, at her kommer hans søn. Som Guds lam, der bærer al verdens synd. Han tager den på sit legeme op på korsets træ, og så rammer Guds fulde og hele og evige dom og straf ham. Og så udslettes synden. For det, som han har taget på sig, det kaster han aldrig tilbage på dig. Det er borte. Synden udslettes på korset. Den er væk. Så nu er der ikke længere nogen synd mellem dig og Gud. Der er en frelser, der er Jesus mellem dig og Gud. Det ser Gud. Og derfor så flænger Gud. I Jesu døds øjeblik, så flænger han forhænget i templet fra øverst og ned. På Jesu tid, der er forhænget i templet lige så bredt som en hånd. Det ved vi fra de jødiske kilder. Det er så tungt og tykt og stærkt. Ingen menneskelig hånd formår at rive det i stykker, men Gud kommer, og han river det i stykker. Og han gør det for at vise, at nu er vejen åben til paradis. Og så går Jesus ind. Det vi ser i forhænget, det er disse keruber, der er flettet ind. De skal vise os, at her er vejen til paradis. Nu må keruberne træde til side, og Jesus går ind. Og hvem tager Jesus med sig i paradis? Han tager røveren på korset med sig. Hvad er det næst sidste røveren har gjort på denne jord? Det næst sidste han har gjort, det er at håne Jesus på korset. Begge røvere spotter Jesus på korset. Kan man forestille sig en større og mere alvorlig synd, end at spotte vores frelser på korset, håne ham? Kan du forestille dig en større synd, end at håne Jesus på korset? Det er det næst sidste, han gør. Det sidste, han gør, det er, at han kommer til at erkende sig af, at han har at gøre med Guds søn, og han beder Jesus huske på ham. Og Jesus gør mere end det. Han tager denne røver, som har spottet ham på korset, med sig ind i paradis. Og hvor er det trøstende? Jesus går foran. Han tager røveren med sig, og så kommer jeg. Med det samme hjerte. Med hånen og bespottelsen og vantroen og tvivlen og kulden og hårdheden og selviskheden i mit hjerte. Jeg kommer efter for Jesu skyld. Der hører jeg hjemme. Derfor er jeg lov at gå ind sammen med røveren. Vi snakkede her i eftermiddag om, hvordan situationen var på Amager, da vi boede der, Leila og jeg og vores drenge. Det var en tid, hvor der var rigtig meget kriminalitet på Amager. Mord og andre ting. En nat så vågner jeg klokken 3-4 om natten ved, at der er en, der prøver at sparke døren ind. Jeg er alene hjemme, for Leila er på hospitalet. Hun har lige født. Og jeg bliver bange. Jeg kan se hoveddøren stå sådan, når der bliver sparket ind. Der er en, der prøver at sparke sig ind. Og jeg ringer til politiet, og der går mere end en halv time, før de kommer. Da de kommer, så er han væk. Man kan se mærkerne på døren. Og de finder ham ikke. Men der går nogle dage, og så får jeg talt med Leila om det. Og vi når frem til, at det er nok vores overbo, som regelmæssigt går ned på bodegaen om aftenen og kommer sent hjem. Og så har han ikke kunne forstå, at nøglen ikke passer. Og så er han blevet sur. Det er nok det, når det kom til stykket. Denne her overbo, når jeg talte med ham, så kunne jeg mærke, at han var ikke fremmed for det, der havde med Bibelen og Gud at gøre. Og når jeg sad derhjemme, så kunne jeg havde kontor derhjemme, der kunne jeg høre ned gennem loftet. Han hørte den kristne nærradio. Og en dag,
da jeg sad på kontoret, så lige pludselig kan jeg høre, at han skruer op fuldt. Og så er der en halv færing, der synger. Elisabeth Nolsø. Jeg så navnet Nolsø her i et sted. Jeg kender hende. Hun hører til vores missionsforening. Hun synger. Ned gennem loftet. Jesus, tak for Golgata. Du banede en vej. Nu er der en vej til Gud for en synder som mig. Og så sidder jeg og tænker, ja. Jeg ved ikke, om han går den vej, men den er åben for ham. Med hans skramlede liv. Og er den åben for ham, så er den også åben for en gammel, hårdhjertet farisæer som mig. Med al min selvretfærdighed. Med al min ligegyldighed. Med alt det, som ikke bliver anderledes og bedre med mig. Den er åben for mig sammen med ham. Gud ser. Han ser offeret. Han åbner vejen til paradis. Men det, som jeg synes er så stort og trøstende, det er, at Gud ser fortsat. Han ser også nu. Jeg var ude og køre med Johan i går, og de fortalte, at da det var Kristi Himmelfartsdag, så havde I flaget oppe her. Og så kan man sige, at det ikke underligt, at vi fejrer Kristi Himmelfartsdag. Det er den dag, hvor Jesus han forsvinder fra jorden. Hvorfor fejrer vi det? Jo, jeg fejrer det i hvert fald med meget stor glæde, fordi det er langt, langt bedre, at Jesus er i himlen, og at Gud ser ham, end at han er her, og jeg ser ham. For hvad er det vigtigste? Det vigtigste er, at Gud ser frelseren. Og nu står Jesus for Gud med sit fuldbragte frelsesværk, og Gud ser Jesus nu. Og han ser dig betalt fuldt og helt for dig, en gang for alle. Og derfor er der noget i Guds hjerte over for dig nu. For Gud ser Jesus. Og det gør han altid. Jesus står der hver dag, hver time, med sit fuldbragte offer. Og derfor er der altid noget i Guds hjerte over for dig. Og det var derfor, vi skulle synge denne her sang. Kunne vi få teksten op? Første gang, jeg var lærer på højskolen i Hillerød, det var i 1988. Jeg var 24 år, og jeg lærte og fik utrolig meget selv gennem det. Jeg var på en tur med eleverne. En aften var der vidnesbyrd. Og så er der en ung fyr, som tager det her vers frem. Og så siger han, det her vers er jeg blevet så glad for. For jeg mærker, at indimellem så hører jeg evangeliet, og det bliver stort for mit hjerte. Og jeg bliver så glad for, hvad Jesus har gjort for mig. Men til andre tider, så er jeg ikke glad for det. Og det fortoner sig for mig, og det er ikke stort for mig. Og jeg kan ikke synge lovsang med stor glæde. Men det er heller ikke så vigtigt, at det er stort for mig. Det afgørende er, at det er stort for Gud. Ved blodet er nu al min synd aftvættet. Ved blodet er mig barnekår oprettet. Det renser stadig, og så kommer det. Altid er det stort for Gud, hvad frelseren for mig har gjort. Jesus står i himlen. Gud ser ham, og altid er det stort for Gud, hvad Jesus har gjort for mig. Hvordan har du det med Gud? Hvordan har du det med Gud? Når du får det spørgsmål, så er det naturligt, at du kigger indad. Ikke sandt? Hvordan har jeg det med Gud? Det her vers, skriftens ord vil minde dig om, ikke at se indad, men at se opad. Dit forhold til Gud, det afgøres af forholdet mellem faderen og sønnen i himlen. Faderen ser Jesus. Og han ser, der er fuldbragt frelse for dig, og derfor er der noget i Guds hjerte over for dig, på grund af synden. Og altid er det stort for Gud. Og derfor er der altid noget i Guds hjerte. For det er den noget, Jesus frem har bragt, der på sit kors med smerte, han dødens gru har smagt. Og den nådes sol i Guds hjerte, den skinner altid lige stærkt.
Det er jo fantastisk, når solen skinner. Da jeg kom i fredags, der landede jeg her, og så skinnede solen ikke. Jo, det kunne jeg godt fortælle dig. For da jeg fløj her til Færøerne, så havde vi været op over skyerne, og så jeg, at solen skinnede. Og solen skinner altid. Det er ikke altid, vi ser det. Men den skinner altid lige stærkt. Og sådan er det med noget en sol i Guds hjerte. Den skinner altid lige stærkt. For han ser Jesus. Og derfor er der noget i Guds hjerte. Og den nåde sol er altid lige stærk, for den beror på Jesus. Vores første forstander, jeg talte med en her i går aftes, som havde været elev på NMH under Fritz Larsen. Og Fritz Larsen, han var på et tidspunkt på besøg på en af vores efterskoler i Løgum Kloster. Og der var kommet en ny, ung forstander der. Og denne unge efterskoleforstander skulle så have Fritz Larsen op på værelset. Og vise ham værelset. Og på vej ind på værelset, så stopper Fritz Larsen, så denne her unge efterskoleleder, så kigger han på ham, så siger han, du Hans Peter, hvordan har du det egentlig med Gud? Og han bliver mundlam, og han har svært ved at, hvad skal jeg sige, og hvordan har jeg det med Gud? Og inden han når at svare, så lægger Fritz Larsen hånden på ham, så siger han, Hans Peter, jeg skal sige dig, hvordan du har det med Gud. Du har det lige så godt med Gud, som Jesus har gjort det for dig. Ja. Det er min trøst. Og anden trøst har jeg ikke. Jeg føler ofte skiften. Det stadigvæk slår om. Snart er jeg rørt af skriften. Snart er jeg kold og død og tom. Men jeg må nu betragte hos Gud, det skifter ej. Jeg er rent, jeg må foragte mit hjertes ja og nej. For der er et ja i Guds hjerte på grund af Jesus. Et evigt ja til en synder som mig. Der er en af mine kolleger på højskolen, som gav mig et fantastisk vers. Jobs bog, kapitel 16, vers 19. Det er et fantastisk trøstende vers. Jeg ved ikke, hvordan det lyder på færøsk, men jeg synes generelt, at I har en god oversættelse. Så må ikke det også er lige så trøstende og rigt og klart på færøsk. Jobs bog, kapitel 16, vers 19. Også nu har jeg mit vidne i himlen, min forsvarer i det højeste. Jeg er så glad for de første 2 ord. Jeg håber, det står lige så godt på den færøske. Også nu. For hvad betyder det? Det betyder, at jeg til enhver tid kan slå op, uanset hvordan jeg føler og har det. Når jeg kan vågne af den mest forfærdelige drøm, hvor jeg har mødt det dybeste møg i mit eget sind. Det er jo ofte, når vi drømmer, vi møder det værste hos os selv, ikke sandt? Jeg kan vågne op og tænke, hvor er det forfærdeligt. Og så kan jeg slå op, og så kan jeg læse. Også nu. Også nu har jeg mit vidne i himlen, min forsvarer i det højeste. Og mit forhold til Gud, det beror på ham. Min fred og min frelse i evighed beror på ham. Herren ser, og det er min trøst. Gud ser min frelse i Jesus, og altid er det stort for Gud, hvad frelseren for mig har gjort. Nu har jeg et problem, og det er, at jeg vil gennemgå 4 steder, og vi har gennemgået 2 steder. Og det er jeg bange for et problem. Jeg har endnu et problem, og det er, at jeg ikke adgang til noget ur her. Så jeg har brug for lige at høre, hvad siger klokken?
Vi tager i hvert fald et sted mere. Ja. Og det kan være, at vi skal slutte med det. Og det er fra 2. Samuels bog. 2. Samuels bog. Kapitel 24. Det er sidste kapitel i 2. Samuels bog. Og jeg er i gang med at læse Samuels bøgerne nu, og jeg har så skimmet dem igennem først. Og så må jeg sige, så undrede jeg mig, da jeg nåede her til slutningen af 2. Samuels bog. Fordi hvis du læser, på dansk har vi nogle overskrifter over kapitlerne. Kapitel 22, så er overskriften Davids lovsang. Det er så det 3. sidste kapitel. Her har vi Davids afsluttende lovsang og tak til Gud for hans godhed og nåde i hans liv. Overskriften over kapitel 23, det er Davids sidste ord. Her møder vi Davids sidste ord. Og så hører vi om hans helte. Og så tænker man, nu skulle bogen så vel slutte der. Lovsangen, hans sidste ord. Og det skulle vel være så det sidste om David. Men det er ikke det sidste om David. Det underlige er, at der kommer et kapitel til. Og der hører vi om noget, som ligesom bringer fuldstændig uorden i tingene. For her hører vi om et stort fald i synd hos David. At David, han foranstalter en folketælling i hovmod. Så foranstalter han en folketælling for at se, hvor stort og stærkt folket er blevet, og hvor mægtig en konge han er blevet. Nu var det lige ved at slutte så godt med Davids lovsang og hans sidste ord og hans helte, og så skal vi høre om et fald i synd. Og det kommer sent i Davids liv. Han burde være nået langt i sin helliggørelse og i sin ydmyghed og sin tro. Og så handler han ud fra et stort hovmod og æresyg. Og så kommer Guds dom ind over ham. David foranstalter folketællingen. Gud kommer med sin vrede og sin dom. Og David får lov at vælge mellem 3 former for straf. Det ene er 3 år med hungersnød. Den anden straf er 3 måneder på flugt. Og den sidste er 3 dage med pest. Og David vælger 3 dage med pest. Og så kommer straffens engel. Og straffens engel begynder et stykke ude i landet og skrider frem. I krønikebøgerne hører vi om, at man kan se straffens engel. Den er høj, når fra himlen og helt op. Eller fra jorden og når helt op mod skyerne. Og denne straffens engel, den bevæger sig nærmere og nærmere mod Jerusalem. 70.000 bliver dræbt. Det kan du se oppe i, hvor har vi det? I vers 15. 70.000 bliver slået ihjel. Og nu nærmer straffens engel sig så Jerusalem og David, som er den største synder. Ham, som er den egentlige årsag til dette. Med hans hovmod og hans æresyg. Den nærmer sig. Og David råber så på frelse. Og så kalder Gud ham til at gå ud et bestemt sted. På et bestemt bjerg. På Moria bjerg. På Aravnas tærskeplads. Der hvor Isak blev ofret. Der skal du gå ud. Og så skal du bringe et offer der. Og så går David ud, og så bringer han et offer der. Og så hører du som det allersidste i Samuels bøgerne. Det allersidste. Der forbarmede Herren sig over landet, og Israels plage standsede. Og hvad er budskabet? Der er et sted, hvor
straffens engel stopper. Og det er på Moria bjerg og Ravnas tærskeplads. Og dem, som er bag ved dette offersted, de frelses. Og det, som er den store trøst, det er, at her står der en mand, som burde være noget længere i sit liv. Og burde være kommet ud over dette dybe hovmod og denne æresyg. Men Gud skal tak og lov, der er frelse for ham bag ved offeret. Og jeg er 49 år. Og det burde være blevet anderledes og bedre med mig og mit hjerte og mit hovmod og min æresyg. Men jeg får lov at stå med David bag ved dette offer. Og så er der frelse for sådan en som mig. Med dette hjerte. Den største synder. Den største synder frelses bag ved dette offer. Det er det sidste, vi skal høre om David. For det er det, som Gud i alt vil lede os til. Han vil herliggøre sin søn. Og han vil vise os, hvad han i sin nåde har givet os i ham. Frelse for en synder som dig og mig. Jesus til ærepris i evighed. Her opfører Salomos tempel sig. Netop på denne tærskeplads. Og her er det så, Jesus føres til og bringer sit fulde og evige offer for dig og for mig. Tak og lov for det. Lad os bede. Og Jesus, tak for Golgata. Du banede en vej. Nu er der en vej til Gud. For en synder som mig. Amen.